Hej, mit navn er Linda Stær. Jeg er familierådgiver i det, der hedder Trivsel i familien. Og i dag vil jeg fortælle om konceptet med, hvorfor gør mit barn ikke, som jeg siger. Børn protesterer rigtig mange gange i løbet af en dag. For eksempel så beder du dit barn om at tage tøj på, og barnet begynder at skrige. Eller du siger, at det skal sidde stille ved bordet, og det græder og skrider ned fra stolen. Eller du siger, kom nu hjem fra børnehave, kom nu, du skal i tøjet, og vi skal hjem. Og barnet smider sig eller løber rundt og råber. Men hvad er det egentlig, barnet mangler? Hvorfor gør det ikke bare, som vi siger? Som gode forældre, så har vi lært, at vi skal lytte godt til vores børn. Og forsøge at anerkende børnene og spørge ind til, for eksempel, hvad der galt, skat? Kan jeg hjælpe dig? Hvad er der galt? Og det er rigtig fint, at vi forsøger at forstå barnet og give det omsorg på den her måde. Men børn kan ikke altid sætte ord på, hvad det er brug for. Det kan højst sige, jeg gider ikke, eller stop, eller hvad det er. Børn under 6 år kan simpelthen ikke sætte ordentlige ord på det, de egentlig har brug for. Så vi kan ikke altid ændre på situationen sådan her og nu, når vi står i en eller anden konfliktsituation. For eksempel når vi står midt i Brugsen, og vi skal have købt ind, og barnet bare skriger og nægter at parere ordre eller hjælpe os. Så skal vi finde en hurtig løsning, og vi skal handle på det. Så det skal vi selvfølgelig. Men det handler om, det er, hvordan kan vi undgå at ende i den samme situation igen? Så hvad tænker vi bagefter? Hvad kunne have hjulpet os i den her situation? Det er en tanke værd. For det er altid os forældres og vores ansvar, om barnet gør, hvad vi siger eller ej. Det er det. Jeg er ked af det, men det er træls, og barnet kan selvfølgelig have nogle ting, som gør det svært at præstere, men vi som forældre skal tilpasse os så godt, at barnet rent faktisk kan gøre det, vi beder det om. Men så må vi tilpasse, hvad vi beder det om. Så der er 3 ting, du kan overveje, hvis du står og prøver at få dit barn til at gøre noget, og det ikke gør, som du siger. For det første, er barnet for træt? Er barnet for brugt? Børn, de bliver hurtigere trætte, de bliver hurtigere fyldt af indtryk, end voksne gør. Og når børn har fået nok, så regredierer det. Det vil sige, de bliver yngre, end de egentlig er i deres udtryk. Så det vil sige, du tror, du står og snakker med en 5-årig, som skal spise aftensmad, men i virkeligheden så taler du til en 1-årig, der ligger og vrider sig på gulvet. I den situation, så må vi behandle barnet som en 1-årig, der vrider sig på gulvet, tage det op og hjælpe det og trøste. Der er ikke andet at gøre. Den anden ting kan være, at kravene til barnet simpelthen er for høje. For eksempel har barnet brug for mere tid. Vi står og siger, kom nu, vi skal videre, vi skal afsted, og du skal tøj på, vi skal... Den slags gør, at hjernen lige lukker op i toppen af barnet, og så sker der ingenting. Eller også så løber barnet rundt og bliver helt forvildet og febrilsk. Så er der brug for mere tid? Eller har vi simpelthen brug for at dele den opgave, vi beder barnet om, op i nogle lidt mindre opgaver? Så for eksempel i stedet for at sige, nu skal du tage tøj på, så sige, tag fat i støvlen og hiv. Det er så nemmere at håndtere, end at tage tøj på. Det er en meget lang proces for nogle børn. I hvert fald hvis de er stressede eller trætte osv. Så kan vi hjælpe dem sådan her. En ting, der lige er værd at nævne her, er, at det, som barnet lærte at gøre i sidste uge, kan det ikke nødvendigvis i den her uge. Børns udvikling er ligesom en god vals. Det er 2 skridt frem og 1 tilbage. Og sådan er det med alle de ting, som barnet lærer. Så når vi tror, at vores barn har lært at lynlåsen selv, og vi står der og siger, kom nu i gang, du har lært det, jeg så du gjorde det i går, kom nu. Barnet kan ikke gøre det. Okay, det er simpelthen, jeg beklager, det gled ned af min hjerne, mor, jeg forsøger, men med hulen var det nu, jeg skulle, ikke? Udviklingen går 2 skridt frem og 1 tilbage. Så det går altid fremad, men nogle gange må vi lige sige, okay, jeg hjælper dig lige en ekstra gang. Også i næste uge, men så tror jeg faktisk også, du kan. Og så må vi insistere på, at det kan på et tidspunkt, ikke? Men nogle gange, så skal vi lige huske, at det bliver faktisk svært igen, selvom det har lært noget nyt. Barnet har lært noget nyt. Så. Den tredje ting er, at barnets kærlighedsbeholder er fyldt op. Og ikke for at gøre det langhåret eller noget, men børn føler sig enten mest anerkendte eller mest misbillede i en situation. Er jeg på den gode eller den dårlige side af mor eller far, ikke? Så hvis du ofte står i en situation, hvor at det går i hårdknude med dit barn, så skal du huske at også få fyldt positive oplevelser ind i fredstid. Så det vil sige, at du skal lege med barnet, du skal se det i øjnene, du skal snakke med det, du skal hygge dig sammen med det, og du skal bede barnet om at hjælpe dig med noget.
Så I har noget fællesskab, I skal have noget nærhed. For det er nærhed og den kærlighed, hvis jeg må kalde det sådan, vi er opbygget i barnet. Det er simpelthen et godt ståsted for at kunne klare alverdens ting. Jeg vil gerne præstere, for min mor er glad for mig og kan se, at jeg ønsker at hjælpe hende. Ikke? Hvorimod, hvis børn er vant til at få en afvisning, eller vant til at gå i stå, eller komme til kort, hvorfor overhovedet prøve? Hvorfor overhovedet gøre, hvad hun siger? Hun bliver alligevel sur lige om lidt, eller jeg kan alligevel ikke finde ud af det. Så giver barnet op. Så derfor så skal vi fylde på barnets kærlighedsbeholder, lige så snart vi kan, for at det netop lettere kan præstere og gøre, hvad vi siger. Så, men hvad gør vi så, hvis vi nu opdager, at vi står midt i en situation, og barnet kan faktisk ikke præstere, det kan ikke gøre, hvad vi siger, så må vi som voksne overtage ansvaret. Så må vi gøre det og gennemføre det, vi egentlig har bedt barnet om at gøre. Og der er 2 tilgange, super nemt. Enten så fjoller man sig ud af situationen. Nej, se, støvlen kommer hoppende, den hopper ned på din fod. Nej, hvor sjovt. Så bliver det mere positivt. Eller også kan vi aflede og sige, nej, se, Sofie er på vej ud på legepladsen. Skal vi ikke lige, jeg hjælper dig lige tøjet, så løber vi ud, og så kan du nå at gynge sammen med hende. Det bliver dejligt. Og den slags er godt, når man er lige kørt i hårdknud, og der er ikke noget, der virker. Fjolle eller aflede. Så næste gang du står i en situation, eller du tænker tilbage på en situation, hvor dit barn ikke har gjort, hvad du bad det om, så kan du overveje, var barnet for træt, eller for brugt til at kunne gøre det, du bad om. Var kravene for høje eller uspecifikke, brugte du for eksempel ord, som barnet ikke forstod? Eller var barnets kærlighedsbeholder for tom, så det ikke havde lyst til at præstere, eller ikke tænkte, det kunne? Og når du så kommer dertil, hvor du har kendt, at der er ikke noget, der virker, så må du overtage ansvar. Og du må gennemføre det, som du egentlig havde bedt barnet om. Fjolle eller aflede opmærksomheden, bare for det gjort. For det skal ikke ende på barnets skuldre, at vi har stillet for høje krav. Så med det vil jeg sige, jeg ønsker alt det bedste.